Goddag. Nu vil jeg vise, hvordan man opretter et klasserum i Google Classroom, eller et hold, om man så må sige. Skriv i inputfeltet classroomgoogle.com. Vælg plus. Og her skal du vælge opret et hold. Ikke tilmelde dig et hold. Det er den eleverne skal bruge, når de skal tilmelde sig det hold, som du lige har oprettet. Giv holdet et navn. Geografi 7.b har jeg valgt. Og så opret. Bemærk koden hernede. Det er den eleverne skal bruge, når de skal tilmelde sig dit nye hold. Lad os prøve at dele en opgave ud til eleverne. Og så vælger vi opgave her. Og hvis det er en, du allerede har til at lægge på Google Drive, vælger du symbolet her. Hvis det er en, du har til at lægge i dokumentmappen eller på dit skrivebord, vælger du klipsen her. Jeg har en opgave til at lægge på Google Drive om istiden. Så finder jeg den. Og det er nogle spørgsmål, de skal besvare. Her er det lidt vigtigt, at man vælger rigtigt. Hvis jeg vælger, at eleverne kan se filen, kan de kun se filen og ikke skrive i den. Hvis I vælger, at eleverne kan redigere i filen, så kan de skrive i filen, men de sidder så og skriver i den samme fil, og det kan være praktisk i nogle situationer, men særdeles upraktisk i andre. Hvis det er individuelt arbejde, så vælg opret en kopi til hver elev. Så kan det skrive i filen eller i dokumentet, uden det influerer på de andres. Og man kan vælge, hvornår den skal afleveres. Det vælger vi her. Det kunne være den 28. november. Og så er der bare tilbage og give den navn. Og så tildele. I den næste video vil jeg vise, hvordan eleverne tilmelder sig dit nye klasserum, og hvordan det ser ud fra deres side. Tak for nu, og tak for at jeg måtte have lov at bruge lidt af jeres tid.